Zoals al net, dat je wat linnen beknijpt, dat we lamparen, hvorfor det var sådan noget, de sådan på tre kvarter om morgenen, og så en times tid på middagstid, og så 2,5 timer om aftenen. Men en del af de 2,5 timer om aftenen, det var føljetoner af den store verdens klassiske litteratur. Og en jeg faldt meget heftigt for, det var Tom Sawyer. En eller anden grund. Han var jo skidt, ikke? Og jeg undrede mig slet ikke, at han snakkede med en, ja, det ville svare til sønderjysk dialekt, hvis det var i Danmark. Det viser, at eller ham, der læste den op, han kom fra Sydøen. Så var han tænkt, Tom! Og den har jeg lavet bruge som en slags inspirationskilde til næste sang, som hedder Mississippi. Yeah.